Der er ikke lys nu. Jeg har trykket pause. Har ikke det? Så er det filmer, eller hvad? Jeg skal se, om der er nogle af de der cirkler, der kommer, når du er der. Altså, hvad er det der fint der? Jeg blev helt blind i øjnene, Nick. Hey, der var en! Jeg kom ind lige over dig. Og den var sgu tydelig, du. Hvad er det der fugl der? Hvad ved du? Der er ikke nogen nu. Så stærk her, hjælp dig. Det hjælper du ikke nok. Jo, det kan da godt være, at de kommer frem på den måde. Det ved jeg sgu ikke om. Hey, der var en! Så du generer ikke dem rigtigt? Se om de står lige bag. Martin. Hold nu op. Jeg kan ikke se nogen endnu. Det er en telefon, der er en gang, mand. Hvad the fuck is that, mand? Hvad er det? Hvad nu? Den der lille... Den der... Hvad fanden er det? Ja. Hvad fanden er det? Nej. Er det Opus? Han er en af inde i dit hoved, Rikke. Nej, jeg tror, det er bare den der skinner på, den der lampe. Så den er ikke noget, det ved vi, hvad er så. Men se, den her, hey, der var en der lige pludselig der. Hey, øj, det kom ikke lige her foran mig, mand. Det var sgu ikke dig, Martin. Nej, der går lige ind ved døren. Der er en mere. Og en mere.